Hej, og velkommen til noget nyt, at jeg overvejer at lave, og som måske kunne være interessant for dig. Jeg har selv igennem længere tid fulgt med i retssager fra USA. I USA der er jo nogle helt andre regler for, hvor meget der må vises, og hvor lidt der må vises. Nogle af jer så måske med under Johnny Depp-sagen, hvor man jo var helt med inde i retssalen, og det kunne jeg måske godt prøve, eller tænke mig at prøve at gøre sådan lidt på dansk. Også enten hvor vi, ligesom man kunne gøre under Johnny Depp, sidder simpelthen og følger med i hele retshandlingen, eller måske laver sådan nogle opsummeringer, ligesom jeg har gjort med de danske sager. De danske sager er jo desværre lidt ramt af, at man ikke kan se, høre, hvad der sker i retten. Vi kan kun læse udskrifter fra det, men vi kan med de amerikanske sager se rigtig meget, både før og under retssagerne. Og derfor så har jeg overvejet lidt, om det kunne være interessant for nogen måske, at vi kiggede på nogle af de her sager. Jeg ved, at nogen måske synes, det er lidt morbidt. Mange af dem er jo gerne grusomme sager. Men vi kan også se det sammen, snakke om det sammen, diskutere, om vi synes, at der er noget i det, eller ikke er noget i det. Og en af de sager, som jeg synes, der virker... Ja, den er frygtelig brutal, men kunne være interessant at kigge på. Det er det, der hedder Sarah Boone-sagen. Jeg ved ikke, om du måske er bekendt med den, men en sag, hvor en kvinde er anklaget for at have dræbt sin mand, kæreste, ved et uheld. Hun er anklaget for det, der hedder second degree manslaughter, altså ikke et overlagt mord. Og ifølge hende, så skulle det være sket ved, at de legede gemmeleg, efter de havde delt den flaske vin. Hun falder i søvn og glemmer, at han ligger inde i den her kuffert, hvor hun så finder ham hen over middag næste dag. Og det, ja, udover at det er et par i 40'erne, der påstår, at de leger gemmeleg, det virker måske lidt usædvanligt i de flestes øjne, så er der en god gammel regel, når man har med kriminalitet at gøre, det er, lad nu være med at optage noget som helst af det, du er i gang med at lave, da det kan blive brugt mod dig i retten. Og derfor så tænkte jeg, at jeg vil spille en lille snas af det, og så kunne vi måske kigge på en anden gang og se noget mere på den her sag, hvis det er noget, der kunne have interesse. Men lad os prøve at se lidt af det, som jeg synes måske gør den her sag til en rigtig grusom, men også interessant sag. Det her er den kuffert, at han angiveligt gemte sig i, hvordan han så havde låst sig selv inde, det ved man ikke. Men prøv at lægge mærke til lyden. Yeah, that's when you do when you choke me. Sarah. Sarah. Sarah, I can't breathe, babe. That's on you. Sarah, I can't breathe. It's on you. Sarah. Real ransom. Might want to get video for it extra. Og som I kan høre, så er hun ikke voldsomt medfølende. Det lyder mest af alt som om, at hun er rigtig godt fuld, når hun sidder og griner af ham. En mand, der tigger om hjælp, siger, at han ikke kan trække vejret, og hun sidder og griner fuld ved siden af. Hun påstår så, at han har måske været voldelig over for hende. Der er nogle sager om, ja, både hun og ham har vist haft knytnæverne lidt fremme, men der er allerede en del politivideoer af, hvor de afhører hende, og hvor at man kan se, at hun snakker om, hvad der er sket, og sagen kommer for i juli, så jeg tænkte, at vi måske kunne kigge på det, men er det noget, der kunne have interesse, så prøv at skrive det nede i kommentarfeltet, og så kunne vi måske lave nogle livestreams, hvor man så også i chatten kunne spørge ind til, hvad man synes om det, og vi kan have lidt dialog om det. Men ellers, så tak fordi du så med, og det bliver interessant at se, om det var noget, at nogen måske kunne have interesse i at følge. Men tak for det.